Så finder Ishak, og han løber lige rigtigt. Der må være en straffespark der, og der er der også. Det er et rigtig godt løb, han tager der, Ishak. Og slet ikke nogen tvivl om, at han bliver kantet. Nej, det er klart straffer, men en kæmpe fejl af nummer 14, Erik Rodriguez fra St. Julia. Og det gør altså, at Randers får en gratis bold, som Thyssen han kan chippe ind i det her frie område. Super første berøring og godt løb af Ishak. Og straffesparket er helt korrekt. Det kan blive en drømmestart for Randers her efter 10 minutter. Ishak sparker selv. Og det bliver reddet. Det er faktisk en fremragende redning. Så sparket sidder selvfølgelig også lige... Nej, det skal de jo heller ikke. De skal kun bruge en enkelt scoring for at være totalt med. Det er godt noget. Kan vi så få den scoring? Amini. Ej, det er godt sparket ind. Og hvilken scoring. Men der kan man se, hvor hurtigt det kan gå, når man flytter bolden hurtigt og spiller direkte og spiller på få berøringer, i stedet for hele tiden skal have 2-3 ret simpelt fri til en position, hvor der kan afsluttes eller afleveres. Men det her, det er altså rigtig godt sparket ind, sparker mod det lange hjørne, og så sparker op i nettaget, tager lige overlægger det ind. En rigtig fin scoring. Rigtig fin træk, han tager der, hvor han lige kommer først på bolden. Det er helt sikkert... Han ser bare fint. Udmærket frispark, godt sparket ind. Sådan skal det ikke også. Ja, bare være han. Den skulle bare ramme mål. En kæmpe drop på tavlen, både i denne sæson, men også for Randers. Og så stod det 2-0, og så blev der lukket og slukket i det her opgør. Det